Hey, tusind tak. Jeg skal lige have min computer op og køre, fordi så højteknologisk er jeg nemlig. Før år, det er altså rigtig lang tid. Det er rigtig mange bøger. Og derfor var jeg også glad for at få invitationen her, for jeg synes jo, at jeg måtte have lært et eller andet af alle de der mange år og alle de der mange bøger. Noget, jeg måske kunne fortælle jer, og som I måske kunne have glæde af. Og det viste sig også, da jeg kom i gang, at der var faktisk rigtig, rigtig meget, jeg gerne ville fortælle jer. Men jeg har kun 20 minutter. Så kun det vigtigste kan komme med. Det her, det var meget tæt på at være blevet foredraget som tog udgangspunkt i Umberto Ecos udsagn om, at enhver litterær tekst er et produkt, hvis tolkningsskæbne bliver en del af dets egen generative mekanik. Og det kunne også være blevet meget interessant, men det er ikke det vigtigste. Det kunne også være blevet historien om den rørende historie om det lille røde ringbind, jeg fik af min far og mor, da jeg fyldte 8 år. Den er faktisk også meget sød, men den handler mest om mig, og det er ikke det vigtigste. Jeg var også stærkt fristet at give mig til at diskutere Maja Bissenbach Frederiksens artikel om Skammerens datter som håndbog i feministisk glædestrap. Hvor hun argumenterer for, at det er oplagt at se Skammerens datter i et queer-feministisk og affektteoretisk perspektiv. Det er faktisk en meget interessant artikel. Den kan findes på nettet på Kvinfo, hvis man er interesseret. Og i en lidt mørkere stund, der havde jeg også overvejet at tage udgangspunkt i måske den tristeste anmeldelse, jeg nogensinde har fået. Den står på Saxo. Der står bare, fuck dig. Det er den dårligste bog, jeg nogensinde har læst. Min lærer tvang mig til at læse den. Med venlig hilsen, Salmandar Ahmadi. Det triste her, det er jo faktisk, at i virkeligheden, så vil jeg jo meget hellere have kløerne i Salmandar, end i Bissenbach og Eco og alle de andre. Og det er også her, det bliver tættest på at blive vigtigt. For da jeg i nat vandrede op og ned af gulvet i mit lille sommerhus som en forfatter i bur, og ikke kunne få hold på mit stof, og tænkte, jeg har kun 20 minutter, hvad er det vigtigste? Til sidst så var jeg faktisk så langt ude, at jeg råbte. Det er meget godt, jeg ikke har naboer tæt på. Jeg har kun 20 minutter, hvad fanden er det vigtigste? Her er så, hvad jeg kom frem til. Er I klar? Nu kommer det. Det vigtigste, jeg har lært af 40 år og nogen af 40 bøger, det er, at børnebøgerne er de vigtigste bøger, jeg skriver. Faktisk er børnebøger de vigtigste bøger i hele verden. Det kan lyde lidt mærkeligt, fordi nogen vil måske fremhæve, at der også er noget Dickens og noget Proust og Dostojevski og andre, der også har skrevet nogle, skal vi sige, ret væsentlige bøger, det vil jeg medgive. Men der er bare ingen, stort set, der kommer frem til Dostojevski, uden at være gået igennem børnebøgerne først. Det er ikke ret mange børn, der er ikke ret mange børn i Danmark, som ikke får, på et eller andet tidspunkt får styr på det der med, at bogstaver bliver til ord og kan kæde ordbilledet og lydbilledet sammen. A siger A, B, E siger B, siger A, B osv. Men at man kan læse, er desværre ikke det samme, som at man bliver læser. I sådan en bog, den læser jo ikke sig selv. Det er et arbejde at læse. Og der er altså nogle børn, der aldrig når dertil, at historien bliver levende. Og de glemmer, at de læser, fordi de forsvinder ind i den der fantastiske fortælling, de er i gang med. I 1998, der bestemte OECD sig for, at de godt ville have lidt tjek på det der med, hvor gode voksne egentlig var til at læse. Og i Danmark forholdt det sig desværre sådan, at mellem 1 million og 1,5 million voksne danskere læste på
det dårligste niveau eller det næst dårligste niveau. Så de er jo ikke analfabeter. De ved godt, at ABE siger abe. Men de har svært ved at læse en avis. Og hvad endnu vigtigere er, de læser ikke. Sjældent, nødigt, måske endda aldrig. De er ikke blevet læsere. Der kan man så godt give sig til at råbe og skrige og sige, hvad er der galt med skolesystemet? Men i virkeligheden så føler jeg lidt mere trang til at sige, hvad er der galt med børnelitteraturen? Hvordan kan det være, at der til de der mennesker ikke var en bog, der tog fat i dem? At der ikke var en bog, der lukkede sig op og lukkede dem ind i den her fantastiske bogverden, som jeg og formodentlig alle, der sidder her i lokalet, ikke ville være foruden. De har aldrig prøvet det der med at ligge under dynen med en lommelygte og lige skulle have et kapitel mere. De har aldrig prøvet at glemme at stå af toget, fordi de var forsvundet ind i en bog. Der er også en engelsk undersøgelse, som faktisk demonstrerer, at mennesker, der ikke læser, de har, ja, det er sådan igen sådan lidt OECD-agtigt og national bruttoprodukt og så videre, ikke? Eller, men at de har en dårlig, en ringere tilknytning til arbejdsmarkedet, at de har større sociale problemer at slås med, og det er så der, vi kommer til kernen, at de har en lavere livskvalitet. Og jeg mener jo bestemt selv, at man bliver et rigere menneske at læse. Man kan så spørge sig om selv, om man nemmere bliver læser, når man kommer fra en høj social klasse, end når man kommer fra et mere bogfremmet miljø. Og det tror jeg desværre, der er en stor sandhed i. Jeg kan i hvert fald se, at når jeg er ude og holde foredrag i Rungsted, så tager det altså noget længere tid at komme gennem bogsigneringerne, fordi der kommer de med bøger i poser og sæk, og nogle gange nærmest med trillebøger. Hvert eneste barn har mindst én bog med. Men når jeg gør det samme i Lemvig, så skal jeg altså nogle gange være heldig, hvis der er bare én enkelt privat eget bog i sådan en hel skoleklasse. Derfor er det altså usandsynligt vigtigt, at de findes, de der bøger, der tager fat og slæber en ind i historien. Eller med andre ord, jeg skal lige hugge nogle ord fra en norsk digter, der hedder André Bjerke. I må undskylde, det bliver på plat dansk, og derfor lyder det ikke helt så godt, som hvis det var på norsk. Men meningen er god nok. Den rigtige bog er en havelåge til et land, du får skænket som gave. For enhver står den åben. Enhver kan gå ind og blive gæst i en eventyrhave. En bog er en rigdom, en bog er en ven, og kan vel dit venskab fortjene. For han, som har lært sig at læse i den, bliver aldrig på jorden alene. Det er der en stor, stor sandhed i. Jeg har dælme haft mange ensomme stunder, hvor jeg alligevel ikke har følt mig alene. Jeg elsker havelovbøger. Det er de vigtigste bøger i verden. Men hvad er det så, der gør en bog til en havelåge? Ja, så først og fremmest, så skal den jo være til at få op. Det nytter jo ikke noget, at man skal stå der og ruske i den, for overhovedet at kunne komme ind. Som en dreng sagde til en bibliotekar, jeg kender. Har du ikke en dreng, slået vrøvl, har du ikke en bog, der går i gang med det samme? Det synes jeg jo sådan set er et meget rimeligt krav. Og man skal jo ikke glemme, at de der bøger, de læser jo ikke sig selv. Altså det, som jeg sagde, det kan være, at arbejdet kan føles besværligt at komme ind i dem. Navnlig når man tilhører den der gruppe, som endnu ikke helt har bestemt sig til, om de vil være læsere eller ej. Jeg har også lavet min egen lille uformelle rundspørg, når jeg har været ude. Hvis jeg spørger en voksenforsamling, hvor længe de bliver ved med at læse en bog, som de egentlig synes er kedelig, så er der jo nogle voksne, der er så sindssygt høflige, at de læser hele bogen. Det gør børn ikke. Børn er ikke høflige læsere, de er ikke lydige læsere, specielt er drengene ikke lydige læsere. Så hvis man
Spørg i en børneforsamling i en almindelig folkeskoleklasse, hvor længe de læser, hvis bogen faktisk keder dem, og det ikke er noget, de skal læse for af hensyn til læreren og skolen eller forældrene. Så er der nogle af dem, der måske nok der siger, at de kunne godt finde på at læse en halv bog. Det er som regel 2 piger. De har begge 2 briller, og den ene af dem lyver. Hvis man vil have alle drengene med, så er det altså hverken en halv eller en kvart bog, eller et par kapitler, eller 5-6 sider. Det er én side. Hvad betyder det så for havelovebogen? Det betyder, at man på hver eneste side skal give læseren en grund til at lave den her simple bevægelse. Åbne lågen til næste side. Det behøver ikke at være det samme som, at bogen den skal være fuld af non-stop biljagter og total action, selvom det nu heller ikke er foragtet, specielt ikke, hvis man er en 7-8-årig dreng. Men det betyder, at man skal rejse et spørgsmål, som læseren gerne vil have svar på. Det skal være sådan, at de spørger sig selv, nej, hvorfor gjorde han nu det? Hvad er der i den kasse? Nej, hvad gør hun nu? Og så det store spørgsmål, der skal føre dem gennem hele bogen. Hvordan ender det? De spørgsmål er vigtige. Det er det, som giver bogen fremdrift. En anden ting, der er der gør en bog til en god havelåge. Det er, hvis der er nogle personer i den, som er gode havelågepersoner. Det vil sige personer, som inviterer en indenfor. Nogen, som det er nemt at leve sig ind i. Nogen, man gerne vil holde med og hæppe på. Nogen, gennem hvis øjne og ører og hjerte og hjerne, man kan opleve historien. Det er en af årsagerne til, at jeg elsker at skrive førstepersons fortællinger. Det er fordi, at der er man så nærmest installeret i hovedet på hovedpersonen fra første side. Det er jo en af de fantastiske ting ved bøger i forhold til film, at hvor filmkameraet må nøjes med at se personerne udefra. De kan ikke, altså kameraet kan ikke bore sig ind gennem frontallappen og derind, hvor vi tænker og føler. Men det kan bogen. Og derfor er bogen også et fantastisk redskab til at træne empati, indlevelse, medlevelse. Fremdrift, indlevelse. Jeg tror, det er hvis jeg skal nøjes med at vælge 2, og jeg har jo kun 20 minutter, så jeg tager kun det vigtigste med, så tror jeg, det er de allervigtigste egenskaber ved en god havelovebog. Det er så til gengæld ikke altid de egenskaber, som akademikere på børnebogsparnasset og kritikere for den sags skyld fremhæver som kendetegnet for god børnelitteratur. Hvis jeg spørger måske en af de mennesker i Danmark, der faktisk ved mest om børnelitteratur, nemlig vores forhenværende professor i børnelitteratur, Torben Weinreich, hvad god børnelitteratur er, så siger han, børnelitteratur skal først og fremmest være ordkunst, det vil sige litterære værker, der er skabt ikke blot med, men i sproget, med en kunstnerisk litterær ambition. Undskyld, intention. Det var faktisk vigtigt, fordi en kunstnerisk litterær intention. Jeg er nemlig ikke sikker på, at bare det, man har til hensigt, at det, man laver, skal være kunst, gør det til kunst. Det tror jeg desværre ikke altid gør. Citatet stammer fra bogen Forfatter i nyere dansk børnelitteratur, og i den prøver Tom Weinreich at skelne og finde de forfatter, som han synes er væsentlige. Han prøver med andre ord, ligesom mig, på at finde det vigtigste. Og det er nogle gode bud, han har på de vigtigste forfattere. Men der er også nogen, han ikke tager med. Nogen han siger faktisk slet ikke er forfattere. Han kalder dem for fortællere. Altså, det er altså også en ret,
ret lækker liste, synes jeg selv. Lars Henrik Olsen, Josefine Ottesen, Dennis Jørgensen, Bodil Bredstorff, en af mine forgængere her på Lit-talk-talerstolen, Kenneth Bøgh Andersen, Cecil Bødker og mig, sagde hun. Så hvis det står til Torben Weinreich, så er det, har jeg i virkeligheden overhovedet ikke forfatterjubilæum i år. Jeg har højst fortællerjubilæum. Når han kalder os fortællere, så er det, siger han, fordi vi primært bevæger os i de der lange, episke stræk, nu citerer jeg igen, som vi kender fra de senere årtiers fantasy- og eventyrromaner. Så jeg har lidt på fornemmelsen, at det, at man skriver fantasy, godt kan være en lille smule diskvalificerende i den her sammenhæng, sådan i sig selv. Men jeg vil nu gerne tage titlen fortæller på mig. Jeg synes, det er en hæderstitel. Den giver mig en lille smule lyst til at tage en Karen Blixen-turban på og intonere I am a storyteller. Og det er der ikke nogen grund til at skamme sig over. Men jeg vil da så også gerne sige, at bare fordi man hænger så meget i fortællekunsten, betyder det jo ikke, at man er ligeglad med ordene. Og jeg ved ikke, hvordan jeg overhovedet skulle skrive min historie, hvis ikke det var fordi jeg brugte ord og ordkunst også. Hvis jeg nu tager Skammerens datter, så havde jeg med den bog et dogme. Jeg ville undgå ord med latinsk rod og grave helt tilbage til de der nordgermanske rødder, som det danske sprog har. Det lyder måske sådan lidt højtravende. Men det, jeg egentlig mener, er bare, at når Dina taler, og det er jo hende, der fortæller os historien, så kunne hun ikke finde på at bruge et ord som accepterer. Hun godtager noget, eller går med til noget. Hun har heller ingen problemer, men hun kan godt risikere at komme i vanskeligheder. Og det er jo ikke fordi, altså problem er jo ikke et ord, moderne børn ikke forstår. Har du et problem? Selvfølgelig gør de det. Men hvis jeg befinder mig pludselig et andet sted, hvis en af personerne udbryder, ah, nu må du lige acceptere, at du har et problem. Så er det som om eventyrskibet, det støder på grund, og jeg befinder mig et eller andet sted, syd for Brønshøj eller noget i den stil. Men hvis jeg bruger de her ord, vi har haft så længe, så synes jeg, de danner en form for urklang, næsten uden man lægger mærke til det. Som er med til at bære universet. Og det kan godt være, at eller, ja, det er faktisk med vilje, at sproget ikke stiller sig op og larmer og skramler og gør opmærksom på sig selv. Ikke fordi der er noget galt med det, men hvis man rigtig gerne vil skrive havelovbøger, så er det en god idé at sørge for, at sproget næsten forsvinder. At det næsten usynligt bærer historien frem til læseren. Eller med ord, jeg har lånt fra Astrid Lindgren, som i øvrigt har lånt den fra en tysker, og ingen kan huske, hvad hedder. Når man skriver for børn, så bruger man helt almindelige ord til at fortælle nogle ganske ualmindelige historier med. Det er god havelov-latin. Nu er det ikke fordi, at børn ikke kan kapere ordkunst. Selvfølgelig kan de det. Hvis ikke det var tilfældet, så ville Halfdan Rasmussens ABC aldrig være gået hen og blive den fantastiske klassiker, det er. Det er min nevø og min nieces yndlingsbog, vi konstaterede, at de bogstaveligt talt er uforglemmelige, nogle af de der rim, så sent som i går, da vi sad og snakkede om hans 100-årsdag. Børges bukser brændte. Benny råbte åh. Benny havde nemlig Børges bukser på. Det er da fantastisk. Men jeg tror blandt andet, det er fantastisk, fordi fortællekunst og ordkunst tager hinanden i hånden. Ordkunsten, den ligger jo for eksempel i de der lækre bær, hvor man næsten sådan skal kysse sig selv, hver gang man siger dem. Børges bukser brændte. Men midt i det hele er der jo også en lille fortælling, som stikker en drillende pegefinger op under skjorten på en og kilder en langs sidebenene, så man kommer til at le og opleve.
Og bemærk, at ordene faktisk er det, jeg vil kalde helt almindelige, selvom fortællingen altså er så overraskende barok og ualmindelig. Det er sgu kunst. Ordet kunst, det er afledt af at kunne. Når man er forfatter, så tror jeg, man hele tiden skal spørge sig selv, om man bruger sit ordforråd, fordi det er nødvendigt. Det der fine store ordforråd, man har og er så stolt af. Bruger man det, fordi det er nødvendigt, eller gør man det bare for at vise, at man kan? Hvis det er det sidste, så skal man altså tæmme sit ego lidt. Især hvis man gerne vil skrive gode havelovbøger. Jeg skriver som sagt også for voksne, og har stor glæde af at møde mine voksne læsere, indimellem for eksempel på Krimimessen i Horsens. Men årets store oplevelse på Krimimessen her for et par år siden, det var altså ikke alle de voksne fans. Dem kan jeg give en underholdende weekend, hvis det går højt. Men børn og unge mennesker, der sker der noget andet. Så derfor var højdepunktet altså også, da en ung mand kom hen til mig, lidt genert, men meget beslutsom, og sagde, at han gerne ville fortælle mig, hvad Skammerens datter havde betydet for ham. Det var den første bog, han læste. Det var den bog, der fik ham i gang med at læse. Og det er den, ved jeg, for mange børn, og det giver mig kuldegysninger og får mig til at føle mig på en eller anden måde beæret. Før var jeg ordblind, sagde han. Nu er jeg redaktør. Og jeg ved, at han også lige har fået udgivet sin første bog. Han var ikke helt færdig, for det vigtigste manglede. Det havde han skrevet ned. Sådan er man nødt til at gøre med det vigtigste nogle gange. Så han stak mig et lille brev, i øvrigt helt uden stavefejl. Og der stod der simpelthen: tak, fordi du ændrede mit liv. Fik jeg nævnt, at børnebøger er de vigtigste bøger i verden.